Og jeg hedder Kim, og jeg danser på Mads & Blaine Dance Company Showhold. Og pænt til, så arbejder vi meget med noget hiphop, hvor vi skal ud og optræde med det. Men det er også meget andet, hvor vi danser både moderne og en smule salsa også, og alt muligt blandet, så vidt som muligt, for at kunne lave det bedste show som muligt. Og det er kanon sjovt. Hej, jeg hedder Vanille, og jeg er begyndt på det her hold, fordi at jeg var ude at se dem optræde, og så synes jeg, at det så godt ud, og det lød spændende, og så fordi jeg er gået til gymnastik lige siden jeg var 4. Og så fordi jeg begyndte på klubben for 2 år siden, en ungdomsklub, hvor jeg startede med at danse noget hiphop og sådan noget med veninder, og så min danselærer spurgte, og jeg er begyndt, da jeg kom i 7. klasse. Jeg hedder Camilla, og jeg går her på holdet, og jeg bliver kaldt for CB på holdet. Og jeg er 19 år, og jeg startede her sidste år, og nu er jeg lidt som hjælpetræner også. Så jeg har også lavet nogle koreografier til holdet og sådan noget. Og det vi laver lige nu, det er, at vi varmer selvfølgelig op hver gang, og så er vi i gang med nogle koreografier, som vi skal bruge til nogle shows, hvor vi skal ud og vise noget. Og så er vi også begyndt på en koreografi, som vi skal bruge til den store afslutnings forestilling, som vi skal lave til sidst. Og jeg går til det her dansundervisning på Gamle Kongevej fra klokken 5:30 hver onsdag. Drinks out on the lake, and cheap lives, and you must have been in time.